Jeg hedder Jørgen Christensen, og jeg kommer fra Kvægeksperten, som er et samarbejde, der blev lavet for nogle år siden mellem AgriNord og Fjordland. Og mit emne i dag, det er sådan en optimering inden for ESG. Og vi vil jo gerne se, om vi kan få tingene til at spille sammen, sådan at vi er en bedre foreffektivitet for et lavere klimaaftryk og en bedre bundlinje. Og det kan faktisk lykkes i stor grad, fordi der er stærk sammenhæng i tingene. Jeg laver en dagsorden her til, at jeg vil fortælle lidt om, hvad er det, der sker med fordøjelsen, og hvordan er det, vi kan forbedre foreffektiviteten og foreundelsen. Der er været nogle tiltag omkring fodring med fedt. Så lad os kigge lidt på metanudledningen, og så endelig komme ind omkring besætningen, sammensætning med reduceret opdræt osv. Og så lad os slutte lidt af omkring gødningslager og hvad for nogle ting, vi kunne tilbyde jer omkring rådgivning med klimatjek på kvægbrug. Hvis vi tager sådan en ko, der æder sådan 60-70 kilo foder om dagen, så ender det med 25 kilo tørstof, og i løbet af sådan en dag, så producerer sådan en ko, der giver sådan 35 liter mælk, 800 liter metan. Og hvis man måler det eller vejer det, så vejer det 0,6 kilo. Og metan, det er jo en af de klimagasser, som der bliver snakket om. Og det er sådan, at hvis man kigger over på CO2-delen, så går der 25 kilo CO2-ekvivalenter til et kilo metan. Og tilsvarende så lattergas, der går 1 kilo lattergas, det svarer til 265 kilo CO2-ekvivalenter. Så lattergas, det er en af de større synder, men metan, den er også en af dem, man lægger mærke til. På et kvægbrug, der er sådan, at 2/3 af kvægbedriftens klimaaftryk, det kommer fra den måde, hvor dyr de fordøjer fodret på. Og hvis I kigger på billedet der, så kan I se, at CO2 det er 55% af metan i fordøjelsen, og så er det 5%, der går via gødning og urin. Så vores klare målsætning det er at lave mere mælk for mindre metan. Hvis man sådan skal kigge på, hvad er det, der sker i en ko, så har vi nogle kulhydrater, vi fodrer med, og de giver stivelse, sukker og træstof, og det er så det, vi i moderne tider kalder cellevæststoffer. Stivelsen, den giver en forgæring over til propionsyre, og det er en af dem, man kan sige, den har en mindre metanproduktion, så den er godt for klimaeffekten. Kulhydraten sukker, den giver smørsyre, og det er sådan en, der ligger middel med et moderat metanaftryk. Cellevæststofferne, som kommer fra græsensilage, hø, halm, det kunne være råpiller også, den giver eddikesyre. Og den er så til gengæld lidt mere tung, den giver meget metan. Så har vi snakket lidt om fedt, og jeg har sikkert hørt det i radioen også, at hvis man går op i fedtniveau, så sænker man metanproduktionen. Og det er også rigtigt, fordi fedt, det er, når det bliver omsat i vommen, det bliver omsat i tarmene. Så derfor så er det ingen metanproduktion på omsætning af fedt. Og fedt, det kan jo erstatte nogle stivelsesholdige fodermidler. Protein, det er sådan, at ligesom en gris, der har nogle vigtige aminosyre, så har køerne af så mange. Men vi skal også passe på i den anden ende og tildele for meget protein. For gør vi det, så koster det energi at få det udskilt via urin. Og det overskud, jamen det ender jo også som lattergas af produktion i gyllen, så det er jo uhensigtsmæssigt. Hvis vi kigger på, hvordan er vi kigger på et klimaaftryk fra en kvægbesætning, jamen så har vi dyrets egen metanproduktion fra foderomsætning, så har vi den måde, man dyrker det på, og vi kigger også på, hvor langt hen henter vi de her tilskudsfodermidler. Sojaskrå henter vi i Sydamerika og så videre, så alle fodermidler ender med at have et klimaaftryk, og endelig så kommer transportsektoren også ind, sådan at selvom fedt det faktisk er godt, så den måde man dyrker fedt på i Malaysia med
palmeolieproduktion og transport, det gør, at det faktisk er særlig klimavenligt. Så kigges der lidt på kulstof og gødning og gylle. Hvis vi tager og kigger på, hvad er det for nogle fodermidler, der er de gode, så kan man tage dem, der har det mindst klimaaftryk. Det er jo en rå produktion med en rigtig høj foderudbytte og en god fodereffektivitet via fordøjelig foder, og det er en let fordøjelig græs og majsinsilage. Kigger vi på de fodermel, der har en sådan middelproduktion, jamen så har vi vores kornproduktion, rapsproduktion, sojaskrå, råpiller og rapsolie. Tager vi de tunge drenge i klassen, jamen så er det grønpiller, solsikker, og det er lige nævnt førhen med palmefedt. Jeg har prøvet at line en ration op og sagt, at vi kunne godt se på sådan en standardration, der har været fodret med i mange år med korn og lidt raps og lidt soja og lidt råpiller og en hovedandel i majsinsilage i forhold til græs. Den giver 651 CO2-ekvivalenter, altså gram per kilo mælk. Går vi over og kigger sådan til højre, så kan vi se, hvis vi øger majsinsilagen, så henter vi 1%. Men der hvor jeg har sat et par grønne mærkninger, det er, hvis vi giver en mere mættet fedt, så kan vi finde en besparelse på 7%. Og det kan vi også ud til højre, hvis vi fodrer med rapsfrø. Det andet der med at øge eller mindske mængden af sojaskrå eller grovfoder ved at lave kolbemajs, det er noget, der giver rigtig noget. Der kunne være en lille effekt ved at dyrke noget flere roer, og det kunne vi også godt i vores område, men der er andre hensyn til, at vi er så mange roer. Vi dvæler lige lidt mere ved det her fedt, for det er jo et af de ting, man i Folketinget også har snakket om. Og det gør man jo, fordi der er ingen metandannelse i vommen, fordi fedt det fordøjes i tarmene. Og derfor så kan vi selvfølgelig sætte fedt ind til at erstatte nogle af de andre kulhydrater. Det er sådan, der er 278 foran her i fedt, hvor man i korn har omkring de 100, så det er jo en energirig ting at give fedt. Men fedt det påvirker de her mikroorganismer, som vi har milliardvis i kogformen. Så hvis vi går ind og giver for meget umættet fedt, så hæmmer vi også de der mikrober, og så går kogen altså ned i ydelse. Men populært sagt, så kan man ved at give 10 gram fedtsyre mere, så kan man sænke metanproduktionen med 3,3%. Og så har vi snakket lidt om det der palmefedt. Jamen det er temmelig klimabelastet at dyrke. Så hvis vi skulle gøre noget, så skal vi kigge på rapskagerne, rapsfrø og andre kagevarer, og så lægge vores forskning der. En af de ting, der giver det bedste eller mindst klimaaftryk af de 1000 klimatjek, vi har lavet for Arla, det er energiudnyttelsen eller fodereffektiviteten. Og det er sådan, at hvis vi har en høj energiudnyttelse, en høj mælkeydelse og på mindre foder, så har vi generelt et lavt klimaaftryk. Og vi må sige, at Danmark har et særdeles lavt klimaaftryk per kilo mælk. Det ligger omkring 1-1,2 CO2-ekvivalenter per kilo EKM. Nogle af de gode ting, det er selvfølgelig altid at fodre, men at frisk fodermidler uden varme. Vi skal afstemme vores foderrationer, sådan at energioptagelsen svarer til mælkeydelsen. Vi skal sørge for, at der er tilpas med stivelse i, fordi det så I godt, det var et af de tiltag, der gav mindre metan. Så skal vi fodre med så lidt cellevæg, og dog alligevel så meget, at det stabiliserer vores vom, sådan at vi har nogle sunde køer. Og så skal vi lade være med at frose med proteinet og undgå overskud. Og så skal vi sørge for at afstemme vores fodring med fedt, sådan at vi undgår at begrænse mikrobernes vomomsætning. Og så skal vi lave nogle foderrationer, hvor vi udfodrer, uden at køerne de står og bruger deres tid på at sortere. En ko, den skal populært sagt
stå ved et foderbord og spise. Den skal lægge over i sin bås og tygge drøv og lave mælk. Sunde køer og god tilvækst ved kvierne, det skulle være vejen til at få 2 kilo mælk mere på mindre foder, og derved hæve energiudnyttelsen og klimaaftrykket. Og det er så det også det, vi arbejder med næsten hver dag. Vi prøver lige at kigge lidt videre og kigge på de der værktøjer, vi har. Hvis vi kigger på DMS, som er vores foderplansystem i dag, og der hvor vi har endags foderkontroller osv., så kan vi kigge på den øverste, det er jo energiomsætning. Men hvis I kigger ned midt i, så kan vi tilvælge metan og klimaaftryk osv. Så fremadrettet, når vi laver foderplan, så vil vi komme til at vælge de her ting, sådan at I får en viden om, og det gør vi andre jo så også, hvad det er for nogle foderplaner, det giver mindst klimaaftryk. Men det er noget, der er lige kommet til, så det er noget, vi har voldsomt meget erfaring med, men det kommer. Så har vi lidt om besætningsdata. Hvis I kigger på den der til venstre, så kan I se, at en ko, den giver 0,65 kilo CO2-ekvivalent per kilo mælk, og en kvie, den lægger ned på godt og vel 0,20. Så summen af det, det er jo afhængigt af, hvor mange kvier man har i forhold til sine køer, og den er af yngre, må jeg sige, der har vi 1,1 kvie per ko, og i dag, der snakker vi om, kan vi reducere det til 0,7, så det er rigtig godt. Og det er sådan, at vi kan sænke klimaaftrykket med 10%, hvis vi går ned og laver reduceret opdræt. Så det arbejder vi også for. Så når vi bliver ved med at snakke lidt kvier, så det her med kalvealderen. Det er jo sådan normalvis, at en kvie, den skal være en 4-5-26 måneder, før den kalver. Og det koster 5800 kilo CO2 at lave sådan en kalvkvie. Kunne vi trække en måned fra det der, så kunne vi spare 150 kilo CO2, og det svarer til næsten 3%. Og vi ved også, at en måneds fodring af en kvie, det koster en 300-400 kroner i dag. Og vi ved også, at en staldplads til kvier, den løber hurtigt op i 25.000, og arbejdskraft er dyrt, så der er rigtig mange ting, der gør, at det vil være en fordel at sænke alderen på de her kvier. Så derfor så har vi taget den med. Så kommer vi til lidt omkring gylle. I de mange klimatjek, vi laver, der kunne vi jo se, at klimaaftrykket det faldt op til 10%, når man har biogas og forsuring. Og det er sådan, at afgasse gylle via et biogasanlæg, det reducerer metanudledningen med 40%, og forsurer man sit gylle i stallen, så lægger man på 60% reduktion. Så det her det er virkelig nogle af de ting, der kan gavne. Så fremtiden vil også være, at mælkeproducenterne de kører deres gylle over et biogasanlæg. Så har skrevet lidt om teltoverdækning. Det giver ret møg, men vi er da fri for at køre alt det vand ud. Så det er så ringt. Så var der lidt snak om, at Thorsten nævnte i hans indlæg de her tilsætningsstoffer. Og det er jo en af de ting, også man i Folketinget snakker om, der kommer ny viden hele tiden. Man snakker om 3-NOP, man snakker organo, og så det her mystiske stof, der hedder X. Det var fremme på Kvægkongressen for et par år siden, at nu er man i gang med gunstige forsøg, og dem har vi også set effekten af. Man kan faktisk ved at give det der forløbige stof X reducere metanproduktionen med 25%, men i samme omdrejt, så er vi også nødt til at sige, at det gav en foderoptagelsesreduktion på 25%, og det gav en dramatisk ydelsesfald. Så derfor så er vi slet i mål endnu. Så blev det forsket lidt i tang, det har vi også brugt i fortiderne. Så har skraven sådan lidt en løftet pegefinger, at vi skal også huske på, at hvis ingen metan der er i gylden, jamen, så har vi heller ingen biogas. Så den kan man jo sådan tage føl på. Avlsmæssigt, så bliver der også forsket i mindre metan. Man har
laver sådan et snifferudstyr, som man kan sætte på slagtekalvproduktion, og så kan man kigge på de genetiske forskelle, der er mellem de forskellige tyrefædre. Og man ved også, at jæsekøer, de kan tåle mere kraftfoder og er mindre følsomme over for det. Og endelig så har vi nok også en indsats ved at krydse mere i Danmark. Så her er nogle tiltag, vi kan kigge ind i. Og hvis jeg sådan skal afslutningsvis sige, hvad er konklusionen af det, vi har snakket om her, jamen så er det her med at afstemme foderrationerne, sådan at vi får fedt og roer og så videre til at spille sammen. Der kan vi hente mellem 4-9%. Så skal vi begrænse nogle af de klimatunge fodermidler. Grønpillerne er næsten udfaset, men der er også det her med palmefedt. Altså vi skal nok selv lave det fedt, vi skal putte i vores køer fremadrettet. Så skal vi fortsat kæmpe for at lave noget let fordøjeligt foder af græs og majs. Og det skal være med til at sænke klimaaftrykket, fordi så fortrænger vi også nogle indkøbte fodermidler, som har højere klimaaftryk. Hvis vi fortsat passer og fodrer vores køer godt, så kan vi få en højere mælkeydelse og sænke klimaaftrykket, fordi en højere mælkeydelse giver altid automatisk lavere aftryk. Så skal vi være bedre til at reducere vores opdræt og måske have en tidligere kælvealder. Der skal vi kan hente op til 10%. Og så kommer det her spørgsmålstegn ved, hvornår er X klar til, uden at give en negativ effekt på foderoptagelsen, at sænke metanproduktionen. Og så skal vi kigge ind i en fortsat udvikling af vores avlsdyr, og så sænke klimaaftrykket på det. Så har jeg skrevet lidt om, at Arlas klimatjek, der har vi jo de sidste par år lavet 1000 klimatjek. Og igen her fra 1. marts, der starter der en ny runde. Og der vil vi gerne hjælpe jer, ligesom vi plejer, med at følge op på og hjælpe jer med at få det indberettet og få kigget på nogle af de ting her. Og det vil jo også være sådan en dag, uden at jeg kan sætte en dato, at Arla de vil begynde at belønne mælkeproducenter for deres lave klimaaftryk. Hvis vi kigger på, hvad vi har sådan haft af snak, så er det, at vi laver et rådgivningstilbud her i foråret, hvor vi vil samle jer i nogle staldskoler, og så vil vi lave en rundtur til jer alle på en 3 timer, og det vil vi introducere til en pris på 4500 kroner per bedrift. Og der vil vi så komme ind omkring de der emner omkring foreffektivitet, sundhed, velfærd, udskiftning, kælvealder osv., sådan at I er på forkant og er med til at også være klar til at sænke klimaaftrykket yderligere. Og når jeg siger det, så er det fordi Arla de har bestemt, at indtil 2030, der skal klimaaftrykket reduceres med 30%, og i over 10 år, så er det 3% om året. Det er umuligt, så det er også en spændende opgave at have på sig. Ja, jeg vil sige tak for nu. Er der spørgsmål, så kommer de senere.